i alderen 18-25 år bruger mange timer på sociale medier og bliver dagligt præget af socialt konstruerede kropsidealer om, hvordan man som ung kvinde skal se ud og leve i vores tid. Det er i mange tilfælde med til at påvirke, hvordan kvinder lever i forhold til kost og træning. I nogle tilfælde sker det uden at forholde sig kritisk til diskurser og trends, hvorfor mange unge kvinder baserer deres livsstil ud fra, hvordan andre lever. Dette kan medføre, at kvinder, der i virkeligheden ikke behøver det, lever på en meget proteinrig kost eller fuldstændig afskriver kulhydrater fra kosten, samt træner uden et stort kendskab til hvorfor og hvordan de bør træne. Dette kan i mange tilfælde medføre, at de ikke opnår de ønskede resultater. Hertil kommer, at to kroppe ikke fungerer ens eller ser ens ud, og man kan derfor ikke blindt følge trends eller hypes og forvente det samme resultat som de idealer, man søger at leve op til. Vi stræber efter at afvikle en bootcamp for netop disse unge kvinder, for at forstå baggrunden for deres livsstil. Bootcampen har til formål at give dem et realistisk syn på sundhed og velvære, samt at undervise dem i kost og træning, som har til formål at opnå deres ønskede mål. Dertil søger vi at finde en glæde ved bevægelse hos deltagerne og en lyst til at forholde sig kritisk over for sociale medier, tendenser og idealer, samt at skabe et fokus på processen frem for blot at stræbe efter et bestemt mål.